Vi kan bare se en masse. Rapsegilde i haven. Det ligner torden, og det regner helt vildt. Og det havler nu. Prøv at se, hvor meget sne der er her i august måned. Stoppe inden vi skal ud og bære alle de der brædder ind. Hvor vi står på bådpladsen. Nu får jeg vådfødder her også. Dejligt snevejr. Dejligt snevejr. Vi har spist en masse krabs. Det har været dejligt. Nu drikker vi nogle øl. Snevejr. Af for pokker, de rører sig her. Se, der er en lille sommerfugl, der er flyttet ind under stenen der. Godt nok vild havlvejr, ja. Hjælp mig sådan en havlvejr her. I august måned, det er helt ærligt. Store havn. Ja. Stort havn, hva'? Prøv at se. Nå, tak for i dag. Det bliver ved.